Hej, vi har om slaver, og jeg hedder Christian. Jeg hedder Malte. Cecilia. Vi vil lige starte med at fortælle lidt om, hvad slaver faktisk er. En slaver, det er jo et menneske, som er ejet af et andet menneske. Og ifølge romerretten er slaveri en institution, hvor en person mod naturens orden er underkastet en andens magt, og dermed ejerens ejendom. Og de bliver altså ikke behandlet særlig godt, de her slaver her. Der blev gjort, hvad der blev sagt, og så var der ikke så meget, og så blev de straffet, og de havde det sgu ikke særlig rart. Og der var tydeligt mange, hvad kan man sige, der var mange slægter af slaver, der kom ud i en. Det vil sige, at hvis en far havde været slave, så var hans søn også det samme. Og en ejer kunne typisk have mere end en slave, kunne have op til rigtig mange slaver, sådan 400, hvis man er syg i hovedet. Ja. Og en slave kunne enten være en slags ven til ejeren, som altså en, man kunne snakke med, en, man kunne konversere med. Jeg kunne selvfølgelig godt. Kilde. Nå, det har været en slave. Super. Igen, det kunne være en, man kunne snakke med, altså som at være ven med, som et godt forhold mellem ejer og slave. Eller det kunne være hvad kan man sige, eller et forhold, som, hvor det er som en ejer og et dyr, altså som er lænket fast måske, og ikke har nogen frihed, som ikke engang må tale, altså kan blive straffet ved den mindste lyd. Altså selvom hvis selv man bare hoster eller nyser, kan få disk. Det er jo lidt træls. Lidt ligesom i magiske timer. Ja. Så kilde 1. Ja, der har vi så ham her, Seneca, som har fået nogle breve. Der skrevet nogle breve, hvad fanden det står. En eller anden dude, der hedder Lucilius. Men, ja, og her beskriver han også det der med, yes. Kildekritikken af denne kilde kunne være for eksempel, at den er lidt uvis om, hvorvidt de der breve er fra, og hvordan han kan skrive breve til en, der har levet cirka 100 år før ham. Fordi at Seneca levede i omkring år 0 til 60 år efter Kristi fødsel. Hvorimod at hvorimod at Lucilius levede lidt over 100 år før Kristi fødsel. Så på den måde kan det være lidt mærkeligt og lidt forvirrende. Man kan også stille spørgsmål til, hvorvidt om Seneca var psykopat eller noget af den stil. Det var i hvert fald mærkeligt. Han var en af de største tænkere i hans tid, men han blev dog nødt til at begå selvmord af en uvis grund. Og derfor kan det være, at han måske var psykopat. Yes, kilde 2, det er den kollektive straf af slaver. Og den første indskydelse her, det er lige kildekritikken. Og det er altså, at den er altså skrevet af en romersk historieforfatter. Så det er ikke helt førstehånds kildekritik, eller kilde, vi har med at gøre. Det er en andenhåndskilde, det vil sige, at han har fået fortalt det her. Og den handler altså om, at der er den her slave her, der slår sin ejermand ihjel. Og ham ejeren her, han er så godt nok politichef, og han ejer 400 slaver, og dengang, der var det altså, hvis en slave gjorde noget så grusult, så var det altså alle slaver i hele huset, der skulle lide under straffen. Og det var altså 400 mands straf. Og det var der altså mange der synes det var noget mærkeligt noget. 400 der bare skulle dræbes for hvad en har gjort. Og da de skulle sidde og beslutte tage den her beslutning her til et rådsmøde, så var der også en, der hedder Gaius Cassius, som holder en lang tale om, at er det klogt at slå 400 mennesker ihjel på bekostning af en. Altså
fordi at han var meget bange for, at slaverne ville gå hen og lave oprør, og der var også allerede meget blandt den normale befolkning, var der mange, hvad kan man sige, var der mange uroligheder og tegn på oprør lige så stille, fordi det synes de simpelthen, godt nok var de slaver, men det var virkelig slemt at henrette 400 på en gang. Og han siger også senere, om det virkelig, altså om rådet virkelig vil til at ansøge de her argumenter, han havde for at slå ham her ihjel. Fordi det kunne jo være, at han havde ret til det. Altså det kunne jo være, at ham her, politichefen, havde gjort noget med slaven, som var helt hen, altså for eksempel at gøre ham fortræde på en helt speciel måde, eller og derfor så vil han udtrykker faktisk også i sin citering, at det kunne jo være, at slaven var klogere end rådet, og det havde man jo aldrig hørt før i et råd, og altså at slave ville være klogere end et normalt menneske. Og det han sagde gjorde bare endnu mere stand til oprør, men rådet kunne altså godt se, hvad han mente, og de ville jo ikke gå ind og slå 400 slaver ihjel, fordi det kunne, fordi 400 slaver, de havde jo så overhovedet ikke hjulpet ham her, deres herre, politichefen. Og hvorfor skulle de så hjælpe? Altså, hvorfor skulle alle de andre 1000 millioner slaver, der så var, hvorfor skulle de skulle hen og hjælpe mere? Altså, så ville det ville jo bare være stand til oprør. Og især hvis det er 400 slaver, ja. Okay. Tredje kilde er skrevet af en mand ved navn Claudius Terentius Varus, som er en meget produktiv forfatter. Han fortæller noget om, at han mener, at man bør anskaffe sig folk, som kan udholde arbejde og som ikke er under 22 år, og meget lærende vedrørende landbrug. Og han mener, at slaver bør hverken være frygtsomme eller frække. Lederne af slaverne skal have dannelse, beskedenhed, skrivekunst, og så skal de helst være ældre. Da han mener, at slaver adlyder mere de folk, som er ældre, end dem, der er yngre. De ledede og kyndige i landbruget bør ikke blot give ordre, men også udføre arbejdet, så man efterligner dem i praksis. Og de indser, at den pågældte med rette er leder, for han er nemlig dygtigst. Og han skriver, at man heller ikke skal give dem lov til at give ordre på en sådan måde, at man eksempelvis holder disciplin med pryl end med ord af det, man opnår. Man skal heller ikke anskaffe sig flere fra samme område, for så kan der opstå som flere personlige ting. Det var et for os. Tak fordi I lyttede med. Ja, det er dejligt. Det er ikke